velkommen til. I dag der skal vi lidt forskelligt. Jeg kommer lige fra arbejde i dag. Vi skal ud i vores sommerhus, og så skal vi lige have slukket for et spa. Og lige se om dem der har leget det, de har ryddet ordentligt op efter sig. Så skal vi lige miljøfoder og hente noget, jeg tror det hedder Lina Crunch. Crunch. Ja, følg med. Så hvis vi kommer frem, det er dejligt herude. Kom, vi skulle så langt. Jeg løser lige op, og så hopper lige ud. Opvaskemaskinen. Godt ud herude. Når jeg forresten, hvis der er nogen, der gerne vil lege sommerhuset, så ligger der lige et link nede i beskrivelsen. Det ligger herude i Guldforhoved. Dejligt stort sommerhus. Vi kan lave en ny rundvisning. Her har vi en gang. Soveværelse 2. Børneværelse 2 eller et eller andet. Opholdsrum. Plads, sofa. Lille ydmyg køkken. Så er der et. Så er der en kæmpe terrasse. Hele vejen rundt. Ned, gulvplads. Den 2 sove. Annex. Noget varme. Så er der poolen. Herude har vi et toilet. Et lille toilet. Med bad. Fryser. Køleskab. Handicapbad. Fordi det er lavet som udlandet sommerhus til handicapbad også. Men bad her. Lift. Så er der span. Bad inden man skal hoppe i poolen. Det er span. Så har vi en gammel afdeling. Poolbord. Sofa. Fjernsyn. Varmepumpe til service. Så ser vi hvad det. Lille bitte køkken igen. Lille toilet udenfor. Mulighed for 2 opredning her, mulighed for 2 opredning i den også. Og så er mulighed for exit. Herinde, værelse 4. En sofaseng. 2 køjeseng, eller en køjeseng med 2 seng i. Det var vel sådan set det. Det var det simpelthen, jeg var lidt varmepumpe der. Her er der også mulighed for en lift til det store seng, hvis det skulle være aktuelt. Herude rig mulighed for parkering. Dem der legede det sidste, de havde også en campingvogn til at stå der. De var nemlig en hel familie afsted. Ja, sommerhuset udefra. Lille gyngestativ til børnene. Og så som sagt terrassen der går rundt. Og ja, et sommerhus, som der er kørestolsvenligt. Hvilket er super nice. Lige aflæses noget vand. Så vi kan få den op. Så går turen sgu til Ikast, hvor vi lige skal på Mac'en. Ja, og så i miljøfoder. Jeg skal have en tasty teaser med bacon. Det var det hele. Ja. Den faktisk ikke på den 10 minutter.
Mange tak. I lige måde. $600 et eller andet. Det er dyrt,